Og velkommen til Susannes. Formiddag og velkommen til. Nu skal vi lige give folk en chance for at komme ind og være med. Jeg ved ikke helt, hvor mange der kunne sådan en formiddag her. Hej til Rikke og Connie og Kirsten. God formiddag. Og Dominik kigger med. Velkommen til. I altså. Det er jo alligevel mange, der kan være med her. Nå. Skal vi lige så stille gå i gang? Det, som vi jo skal i dag, det er, at vi skal lave sådan en boks her, som passer til 6x6 blokke. Eller restkarton, som man har skåret ned i 6x6. Eller for den sags skyld, et halvt af fire papir. Selv tak, Gitte. Og tak, fordi I har tid til at kigge med. Her forleden dag, der lavede jeg jo en udgave, som var nummeret mindre. Som er lavet på minimål, og som passer til kortbaser, almindelige kortbaser. Og store slim card. Den lavede vi forleden dag, så der kan I se min film med det, også på YouTube under opbevaring. Denne her model, det er ikke mine mål. Det er Sam Calcott, som laver enormt mange forskellige æsker. Hun har lavet målene på den her æske, og det er dem, vi bruger. Og det er også hendes måde at samle æsken på, som vi gør, for jeg synes faktisk, det er en ret fed måde og samle æsken på. Og som man kigger herinde, så kan man se samlingerne, og kan man ikke lide det, jamen så må man jo ud i, at man får lavet et eller andet mønsterkarton at sætte inde i, så kan man sagtens slette de samlinger, der er herinde, hvis man ikke vil have dem. Men det er for at lave en anden form for samling, og jeg tror måske, at denne her samling godt kan være mere stabil. Man får ikke helt sådan pæne, runde hjørner. Man får hak. Det skal man ligesom være indstillet på, hvis man gerne vil have de fine, runde hjørner, som vi har. Kan jeg lige tage en af mine andre æsker, som vi har her. Hvis man vil have sådan et fint, rundt hjørne, så skal man bruge nogle af de andre teknikker, jeg viser i æsker. Men ellers så kan man bruge denne her. Og jeg synes egentlig, den er fin. Ganske, ganske fin, den her lukning, hvor man ligesom får to hakker, men det viser jeg bedre. Man kan jo lave det her af chipboard, eller man kan lave det af genbrugskarton. Og jeg kan godt lide at bruge genbrugskarton, så det gør vi også i dag. Men det vi skal bruge for at lave æsken, det er, at vi skal bruge til for- og bagside. Der skal vi bruge to stykker, altså et til hver del, som hedder 6¼ x 5 tommer. Og hvis man bruger chipboard, så er det jo selvfølgelig bare to stykker. Men når jeg bruger genbrugskarton, og det gør jeg jo, og i dag, der bruger vi også sådan nogle forsider og bagsider fra nogle af alle vores papirblokke,
så vil jeg bruge 3-4 stykker af hver ting. Så jeg skal op og skære det dobbelte af det, jeg vil bruge. Og her der bruger man noget mere karton, når man skal op i den større størrelse, men derfor kan man jo sagtens lave de her ting. Og specielt når man bruger genbrugskarton. Og det er jo pizzabakker, cornflakes, æsker, alt hvad man kan finde på. Og når jeg siger pizzabakker, så mener jeg sådan nogle køb billig pizza, pizzabakker. Jeg tænker, at jeg skal bruge 3 lag per del, og det er derfor, I lige kommer til at se, at jeg skærer en masse her. Og jeg kan godt se, at jeg er lidt ude af billedet med min skæremaskine. Jeg drejer lige mit kamera lidt. Så kan det være, at det bliver lidt bedre. Så skal jeg lige kigge med, om I har den rigtige vinkel. Sådan, så kan jeg nemlig bare rykke mit underlag, så det kommer til at passe, så vi kan se. Sådan der. Så det her, det var den ene. Det kunne være min forside. Så laver jeg lige en bagside også. Og jeg bruger jo bare de her genbrugs... Eller rest. Rest fra alle vores blokke. Jeg kan rigtig godt lide at genbruge noget af alt det, jeg får ind ad døren. Så for jer, der ikke laver genbrug, så hedder det 2 stykker, som er 6¼ × 5. Hvis I ser, at jeg pludselig sidder og gør sådan her med hænderne, så er det altså fordi, at op på mit loft, der har fluer tendens til at sådan overnatte, og når nogen har været på loftet, så får vi fluer ned, og lige nu har jeg fået en ned, og den er så irriterende, for den er sådan halvsløv. Men for og bag 6 × 4 × 5, så skal man have sider. Dem skal vi selvfølgelig have 2 af, ikke? Så vi skal have sider. Og jeg kan ikke skrive, at jeg er sider. Og der skal vi have 2. Det her giver selvfølgelig også 2, ikke? Og siderne, de er 3 × 5. Og jeg tager lige de her rester fra før og skærer dem ned til 5. Fordi jeg skal jo igen op i at have dobbelt op på det her. Eller mere end dobbelt op faktisk. Fordi jeg skal jo have 3 for hver flade, jeg laver. Så 3 × 5. Skærer vi lige den her ned til 5. Den havde lige en skæv kant, så vi tager lige en lidt bedre her. Sådan. Og 3. Og så skal jeg lige have 3 mere, fordi jeg skal bruge 6, fordi at jeg bruger genbrugskarton og jo sætter dele sammen for at få ligesom lavet mit chipboard. Sådan. Så nu har jeg det, der svarer til 2 stykker af 3 × 5. Så skal vi have vores bund. Og bunden, den vil have den her, vi har herop, så den vil være 6¼ bred, og så vil den have denne her gange 3. Og der skal jeg kun bruge 1 stykke af, men jeg skal jo igen skære 3, fordi jeg ligesom sætter lagene sammen. Så jeg skal lige ud i 6¼. Smider lige de her små dele væk. Jeg er blevet lidt bedre til at smide ting ud her. Men 6¼ × 3. Og hvis det er chipboard, så er det 1. Hvis det er genbrug, så er det 2-4. Lige det her, der den her har en okay tykkelse, så dem tror jeg bruger 3 af. Sådan. Så har vi skåret de dele. Det næste vi skal, det er, at vi skal bruge et 12×12 ark. Vi skal bruge mønster. Og det er 12×12. Og nu har I jo set mig bruge det før, så jeg bruger igen, hvad jeg har på lager. Man tager et 12×12 ark, og så deler man det ved 7.
3 fjerdedele. Så det er det første, vi gør. 7 3 fjerdedele. Så vender vi den om og deler den ved 6. Og den sidste del her, deler vi 6. Og så skriver vi hernede, rest, del ved 6. Så resten, vi har hernede, den deler vi også ved 6. Jeg kan lige tage den her pyntestrip af, ikke fordi den betyder ikke så meget, men så kommer man ikke til at lave dumme ting, hvis den sidder på. Så vi deler lige ved 6 her. Sådan. Væk med vores skæremaskine. Et 12 gange 12-ark, som er delt her. Sådan. Det er det, vi skal bruge, ligesom vi så forleden dag. Dem lægger vi lige til side. Så havde vi de her dele, og nu skal jeg lige lime de her dele sammen, fordi jeg jo bruger genbrugskarton. Og beklager, hvis der er nogen, der siger, det har du sagt, det har du sagt, det har du sagt. Men det er simpelthen fordi, at der er nogen, der popper ind, og der er også nogen, der kommer til at se det på YouTube, sådan, hvor de sidder og spoler lidt, og så glemmer de lidt, at jeg ikke har brugt chipboard. Og så bliver man lidt forvirret af, at jeg bruger så mange stykker karton. Men det er jo simpelthen bare for at få tykkelsen, der gør, at det her bliver stabilt. Og når man skærer noget, der er lidt kraftigt i sin skæremaskine, så kan man altså godt komme ud for, at det skærer lidt skævt. Men det skal man ikke være så bekymret for. Så nøgenregnene af de her ting, vi laver, altså heller ikke. Sådan her. Hvor meget har det der karton? Jeg tror, jeg er ved at løbe tør. Jeg kan lave en status. Vi kan lige prøve at se, hvad jeg har tilbage af det. Men jeg har købt meget af det. Skal vi se, om jeg har mere? Jo, det har jeg. Skal vi se, hvor mine rester er? Jeg tror faktisk også, jeg købte lageret der, hvor jeg fandt det. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5 tilbage. Så jeg har haft meget af det. Og så købte jeg det jo, fordi det var rødt. Og så tænker jeg, at den her side er også meget fed, og derfor så købte jeg alle de ark, der var. Jeg tror faktisk også, der var noget rabat der, da jeg købte det en gang. Så der er 5 stykker tilbage. Og så kan jeg så sige, at jeg har lavet 2 af dem til kortbaser indtil videre, og jeg har lavet 8 af dem her. Det her, det bliver nummer 9, og jeg tænker også, at jeg laver nummer 10. Så I kan godt se, at jeg kommer til at løbe lidt tør. Det her, det var min bund. Nu har jeg limet delene sammen. Så skulle jeg gerne have 6 af dem her, det har jeg også. Så dem limer vi lige sammen. Når jeg limer genbrugskarton sammen, så tager jeg altid sådan tryksiden, det er den blanke her, og sætter sammen med en anden trykside, sådan her. Og det er simpelthen fordi, som regel så er bagsiderne sådan noget mat og lidt groft karton. Og derfor så... så gør det, at at det ligner for det første karton, når jeg ikke dekorerer det hele. Og den her lidt grove side er faktisk bedre at lime på, når man ikke limer på hele fladen, end det glatte er. Jeg så godt lige, der kom et spørgsmål. Det scroller jeg lige tilbage til om lidt og ser, hvad det var, der stod på den. Det var en side. Hvad var det, der blev spurgt om her? Nej, mit album er ikke den karton. Det er en karton fra Panduro. Men den er selvfølgelig rød. Selvfølgelig er den da det. Hvis jeg ikke laver sådan nogle opbevaringsting i rød, så er det fordi, jeg simpelthen er desperat og skal lave opbevaringstingen og ikke har noget rødt tilbage. Ej, nu er det allerførste, jeg lavede. Det er så ikke i rødt, vil jeg lige hilse at sige. Så har jeg lige om lidt også lavet et stykke chipboard her. Og når jeg lige har sat dem her sammen, så tager jeg lige et stykke chipboard frem, så I ligesom kan se,
det her med tykkelsen, hvis man ikke har set den tidligere film, hvor jeg laver den til min kortbaser. Så sætter vi også lige dem her sammen. Nu har jeg hele tiden prøvet, fordi der er faktisk lidt farveforskel i kartonet, prøvet at gøre sådan, at jeg kan skjule det her stykke karton. Og det kan jeg også stadigvæk, fordi nu tager jeg en lys på her næste gang. Så kan jeg lave indersiden, så det hele ligesom ser ud, som om det er lavet af det samme karton. Netop fordi min indersiden bliver synlig. Og ellers så kan jeg jo dekorere min inderside, hvis det betyder noget for mig. Det gør det så ikke for mig, fordi det her det er en opbevaringsløsning, og jeg tænker, at jeg altid har papir stående i. Så derfor så tænker jeg ikke, at der som sådan er nogen, der opdager, hvordan den ser ud indvendigt. Men man har jo lov til at sætte karton indvendigt også. Ingen problemer i det. Sådan her. Og så den sidste, så har jeg faktisk lavet de her stykker chipboard. Og chipboard kan jo også være mange ting. Det kaldes også maskinpap. Og her under corona har det været lidt svært at få fat i. Men jeg var så heldig, at når jeg ser et godt tilbud, så hamstrer jeg som regel sådan noget. Fordi jeg i perioder laver mange fotoalbum. Det folio, vi skal lave, det er ikke lavet af chipboard. Men ellers så de fleste album, det er jo lavet med chipboard af en eller anden art. Og jeg har sådan noget, det er de faktisk sådan lidt blødt chipboard. Det er så det sidste stykke, tror jeg, jeg har tilbage. Men det har denne her tykkelse, og hvis vi nu tager det her og sætter op ved siden af her, så skulle I gerne kunne se, at tykkelsen meget ligner det samme. Jeg skal lige have den rigtige vinkel her. Jeg tror, det er sådan her, I kan se det. Det er rimelig meget den samme tykkelse. Selvfølgelig forvirrer det lidt, at jeg har limet forskellige stykker karton sammen. Og stabiliteten på denne her og denne her er også nogenlunde det samme. Hvis jeg synes, det bliver for blødt, så giver det jo bare et lag mere. Så nu har vi for- og bagside. Det er de her to. Så har vi to sider. Det er de her to. Og så har vi bunden, som er her. Og så skal vi faktisk gøre lidt det samme, som vi gjorde sidst. Hvis det her det er bunden, så er det her en side. Det her er en side. Det her er eller en forside og en bagside. Det her det er en side. Og det her er en side. Så det er det samme princip, som vi lavede på den lille, vi skal lave igen. Det her det er vores mønsterdel. Vi skal ikke sætte noget på bunden, så væk med den. Og så tager vi simpelthen hvert af de her stykker. Man skal selvfølgelig være opmærksom på mønsterretning, fordi siderne skal være i bredden. Og det er også derfor, jeg har brugt det her neutrale karton. Det glemte jeg selvfølgelig at sige, da I skar. At være lige opmærksom på mønsterretningen, hvis man ikke bruger noget neutralt som mig. Fordi ellers så får man måske vendt kartonet om. Det er lidt ked af, at jeg ikke nåede at sige først. Fordi bredden er denne her vej. Så motivet skal være vandret. Og når vi ender med at sætte det sammen, så skal I også være opmærksom på, om I sætter jeres motiv på hovedet eller ej. Det er sådan lidt ærgerligt. Men fordi jeg laver dem sådan her, så er jeg egentlig ikke tænkt over, at det kan være en udfordring for nogen, at motivet kommer til at være på hovedet. Men simpelthen bare lige lime de her fire dele på. Det er et hurtigt og simpelt projekt at lave. Og vi kan jo lave de her æsker i alle de størrelser, vi gerne vil. Det kan vi eventuelt lige lave en lille skitsetegning på, hvis man skulle være i tvivl. Sådan. Det er sådan den første montage. Så tager vi en lille saks. Så skal vi trimme. Og her der er det lidt vigtigt, det viste jeg også sidst, at man sådan cirka vinkelret for hjørnet rykker sådan en 1/8 del,
penge ud. Nu gør det lidt mere end 8. del, men så er det lidt nemmere at se for jer, når jeg løfter det op. Men man rykker simpelthen ud fra hjørnerne med sådan en prik. Og i det man så klipper, så klipper man skråt hen til prikken og skråt væk fra prikken. Så vi får den her skæve vinkel, men det er lidt vigtigt, at vi har noget karton, der sidder tilbage herinde i hjørnet. Og gerne cirka en 8. del. Og det gør man så i alle hjørner. Klipper skråt. Og det næste også. Skråt. Og hvor meget skråt I klipper, det er ikke så vigtigt. Bare klip skråt. Og det gør vi på alle fire dele. Det samme princip. Skråt i hjørnerne. Nu kan vi gøre det uden prikker. Og det bliver ikke perfekt klippet skråt. Og det bliver heller ikke perfekt over til hjørnet hver gang. Men det betyder ikke noget. Og den modsatte side. Sådan. Så mangler jeg de sidste to. Klippe skråt. Og skråt. Og igen. Man kan også bare køre den sådan igennem, hvis man godt kan styre det. Så klipper man fra den ene vinkel hen til hjørnet, og drejer saksen og klipper skråt op. Det er hvilke klippeteknikker I kan administrere, det er dem I bruger. Der er ikke noget rigtigt, der er ikke noget forkert. Og sådan. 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 Og sådan. Så har vi klippet alle hjørnerne af på alle vores dele. Så starter vi med at tage os af vores sider. Og det første vi gør, det er, at vi tager en side, og så bukker vi rundt her. Simpelthen bruger chipboardet til at lave vores bukning af vores karton. Hvis man har for kraftigt karton, så kan det godt flække. Og gør det det, så skal man ud i det her med, at man på oversiden skal have taget en lineal og en, ikke lige den, den var lige lidt lille, men tag en runder her, eller man kan måske også bare gøre det sådan her, og så lige have lavet en false linje her, så får man, altså så mindsker man chancen for, at kartonet knækker, hvis man nu gjorde sådan her hele vejen rundt inden. Det kan vi lige prøve at gøre på den næste. Men det er vigtigt, at man gør det på ydersiden. Fordi når man har lavet en falselinje, så skal man så vidt muligt bukke væk fra falselinjen, fordi vi har strukket fiberne. Så det kan man gøre. Mit det flækker nu en lille smule her. Det var måske, fordi jeg både gjorde det ene og det andet. Men igen, det gør ikke så meget. Det her det er en opbevaringsløsning, og hvis det bliver for grimt, så sværter jeg det. Jeg kan også redde det lidt ved at lægge en klat lim. Der hvor det er flækket, og så simpelthen lige trække limen op her. Flækker faktisk også en lille smule her. Det var en dum idé at gøre begge dele, kan jeg se. Og det er også. Jeg bruger ikke en runder på dem her, fordi så flækker mit karton. Det har jeg heller ikke gjort før. Men det slog mig bare lige, at vi lader den lige tørre. Vi tager lige den anden. Men simpelthen bukke, bukke, bukke og bukke. Så skal I jo lige huske at kigge, hvilken side af jeres mønster på. Hvis jeg nu havde et mønster her, hvor det her er op, så er det denne her, jeg skal bukke ned, og det er dem her. Og hvis man er i tvivl, nu kan vi lige lege, så sætter lige et kryds, så jeg er opmærksom på, det er de her tre, jeg skal arbejde med. Men man starter med dem her i siderne først. Det er i hvert fald det, jeg synes, der giver den pæneste lukning. Fordi at man lukker den her ligesom ned over de her sider, vi bukker ind. Så tager man en bonefolder og kører godt her. Og husk, der kommer lidt lim ud, hvis man har puttet lidt for meget på. Så husk lige at få tørret det af undervejs. Så gør vi det samme over i den modsatte side.
fryserne, det var fordi vi leger, at jeg har et retningsbestemt mønster. Og toppen her, fordi det var den vej, mit mønster virkede. Hvis det havde været retningsbestemt. Og ind med den. Man kan godt komme ud fra her, afhængig af, hvor skævt man har skåret, at man ligesom får sådan et lille spidst hjørne herude af karton. Lad være med at begynde at klippe det af. Fordi det er ikke, højst sandsynligt ikke noget, I kommer til at opdage, når I først samler æsken. Så lad være med at klippe det af før i sidste øjeblik. Nu tænker jeg lige, for vi ikke forvirrer hinanden, så tager jeg lige sådan nogle, ved ikke om I kan se den her, og skal lige have en tus, der kan tegne på det her. Nu laver jeg lige en pil, der siger, at det her mønster, det er denne her vej. Så det gør vi lige på alle delene. På denne her, der går mønstret også den vej. Sådan. Sætter lige her og siger, at mit mønster går denne her vej. Det vil sige, at jeg har brugt mønsterkarton, fordi nu er det, man skal være lidt vågen. Pilen går den vej, det gjorde den også her. Det vil sige, at mit mønster vender op her. Men når jeg sætter den på her, og det her bliver en forside på æsken, og det her så er herovre på den anden side, bliver en bagside på æsken, så vil den komme til at vende på hovedet. Så der skal man huske, når man laver det her samlesæt, at pilene peger hver sin retning. Altså at mønstermotivet peger op på denne her del og peger ned på denne her del. Fordi i det, jeg samler den, skal jeg jo have mit motiv til at vende samme vej med pilene, som I kan se her. At nu peger pilene ned mod min bordplade. Så når jeg vender den her om, så var det der, hvor der var op, jeg skulle markere. Og det var den, den og den. Og så kan man lige kontrollere, at op er i den rigtige ende. Så gør vi det samme som før. Vi limer herude siden. Og vi putter her på. Og på den modsatte side. Og I må lige sige, hvis det går for hurtigt, så trækker jeg lige vejret. Det er altid lidt svært, når jeg ikke kan se, hvad I laver. Så holder vi lige en pause, når jeg har sat denne her på. Så hvis I sidder og laver det sammen med mig, at I lige kan nå at følge med. Og på med denne her. Man kan jo også lave det her, hvor man bruger klemmer og alt muligt andet til at holde det på plads. Men bogbinderlim og en bonefolder et par gange frem og tilbage, så er det lavet, som det skal. Nu tænker jeg lige, at jeg kan tage mit papir her, hvis der er nogen, der lige skal nå at følge med. Og så kan vi lige tegne vores skabelon her. Så det her. Så lige tænke mig om, jeg vender den her vej. Det her, det er vores bund. Så kommer der her en side. Og der kommer her en side. Eller forside. Og her har vi en af siderne. Sådan. Og de her skulle altså være lige store, ikke? Det er min tegning ikke, så skriver vi her bag. Ja, det er lige meget for. Det man så skal huske, det er, at motiv, det skal vende den der vej. Og motiv her skal vende denne her vej. Og det samme her, motiv, den vej og den vej. Så det skal man jo være opmærksom på, når man tager sit 12x12 ark og deler ad, at motiverne kommer til at vende rigtigt.
Og det kan for nogen godt blive en udfordring, men så må man øve sig og øve sig og prøve at tænke det her opsæt. Fordi det vi jo egentlig gør, det er, at vi tager siderne her og her, og bunden bukker vi denne her vej. Og så får man motiverne rigtig vej, når vi så kigger her og siger for, side, bagpå og side. Så det kan være sådan en måde at lave en kontrol for sig selv. Så er der det her med målene. De her to sider, de har jo lige store mål. Og de her to sider har lige store mål. De her to har lige store mål, og det samme har de her. Men det har de der to sider også. Og de to, og de to, og de to. Derfor så kan I altid bestemme målene selv. Så hvis jeg beslutter, at denne her inde i midten, bare for sjov, hvis vi inde i midten, nu tegner jeg bare sådan en lille bitte skabelon her, det behøver ikke at være det rigtige at vise, men jeg tegner bare sådan en her. Hvis jeg beslutter, at denne her skal være 2, så skal den også være 2 på den anden side, den skal være 2 her, og den skal være 2 der, og den skal være 2 her, og den skal være 2 der. På denne her side, der skal den være 9, så har jeg 9, og 9, og 9, og 9. Så det eneste, også der 9. Så det eneste, jeg mangler at tage stilling til, det er, hvor høj skal min æske være. Og den vil jeg gerne have, den skal være 4. Så derfor så skriver jeg 4 på alle hjørnerne herover. Og på den måde kan jeg finde ud af, hvilke mål skal mine forskellige dele have. Den her, den skal være 4 gange 2. Den skal være 9 gange 4, 2 gange 9, 2 gange 4 og 4 gange 9. Det håber jeg hjælper lidt på forståelsen til at ændre på målene til egne kasser. Så tager vi lige en skål igen og hopper tilbage til selve samlingen. Vi skal ikke helt gøre det samme på det her. Og kommer man til at gøre det samme, så skal man ud i og lave nogle ekstra striber, man limer æsken sammen med. Men allerførst, så laver vi lige den her bukning igen. Og så skal vi lime. Og da mit karton ikke er retningsbestemt, så kan jeg se, at denne her del har jeg fået lavet lidt højere end denne her del. Så vil jeg vælge at sige, at det her er min bund, fordi jeg ikke bruger retningsbestemt karton. Hvis jeg gjorde det, så er ikke noget valg. Men det eneste, jeg vil bukke, det er toppen på denne her. Kun toppen. Ikke siderne. Så der gør man det lidt anderledes. Så toppen ind med den. Det samme gør jeg på den næste. Bukker lige hele vejen rundt her. Og fordi jeg kan vælge selv, så er den smallest i denne her ende. Det er ikke noget, jeg har gjort bevidst, det er helt tilfældigt. Men jeg putter igen kun lim på den del, der skal være min top af min side. Og er man lidt i tvivl om, hvad er det nu for en del, jeg sidder og roder med, så læg det op som her på tegningen, så I kan huske, hvordan varet nu egentlig den skulle samles. Så har vi lavet de to sider, og for nemhedens skyld, så tager vi lige de her to, og siger, at det var min top og min bund. Det her, det er mine sider. De skal være her. Og bunden, det var den, vi lagde til side, som så kommer her inde i midten. Så sådan skal det se ud, når vi har klargjort det til at lime vores æske sammen. Den her ser sådan ud her. Når du skulle lige lave havearbejde færdig, jamen det er også okay, Astrid. Det skal også passes. Og tak, Kirsten, for kommentaren om den fine vejledning. Det første, jeg godt kan lide at arbejde med, det er de to store flader. Så jeg drejer lige mit arbejde sådan her. Og flytter lige de her to bare for det. Så det jeg gør først, det er, at jeg sætter mig med forside, bagside og min bund.
Så putter jeg lim på denne her del, imens den ligger ned. Men jeg har jo haft den bukket, så derfor er den nemmere at arbejde med. Det man så gør nu, det er, at man løfter denne her, så den står nogenlunde i vinkel. Lad være med at gå i panik over, at den ikke kommer til at være helt lige. De skal bare op og stå. Så tager vi bunden og lægger ovenpå her, så den er inden for kartonstykket, vi har her. Det må gerne stride en lille smule ud over, og det er simpelthen fordi, vi jo har mønsterkarton uden på siden, men ikke på bunden. Og så trykker vi den sådan godt ind, så vi er sikre på, at vi får det samlet godt her. Så falder den her ned, og så vi opdager, at den har et luftrum imellem. Det skal den have. Det har man også, når man laver album. Og det er simpelthen, så får man bevægelsesfriheden. Hvis vi ikke havde lavet det hul, så ville vi ikke kunne bladre i den her bog. Nu bliver det ikke en bog, men det er lidt det samme. Man kan også, afstanden kan man faktisk også måle ved, at man skal kunne få et tilsvarende stykke karton ned i, eller bruge sit værktøj. Det gør jeg typisk, når jeg laver album, så bruger jeg sådan en bonefolder som afstandsting. Nu vender jeg lige den her om og giver den lige sådan ekstra pres her. Så bytter jeg lige side, fordi det passer bedst for mig at have det i denne her retning. Så gør vi det samme en gang til. Lige lim på denne her del. Og vi bekymrer os ikke om foldehjørner hernede, som man gør på album. Så vi er ikke bekymret for, at de stritter ud. Ingen problemer i det. Sætter denne her på og trykker den godt ind. Og holder den lige et øjeblik, inden vi lader den falde ned. Og så har vi igen et luftrum imellem de to stykker karton. Og det skal der være. Vender den om og lige kører en tur. Og nu kan I jo så se, at mine pile peger stadigvæk ud af, som de også gør på denne her tegning. Mine pile peger ud af. Det er i forhold til vores mønsterkarton. Det eneste, jeg ikke tegnede pile på, det er mine sider, som vi laver nu. Nu drejer jeg den denne her vej, fordi jeg skal gøre det samme igen med denne her. Den har bare de her sideflapper, og det er vigtigt, at de nu er trykket flat. Så putter vi lim på bundstykket, ligesom før. Og løfter op, ligesom før. Nu skal vi så have bundstykkets karton til at matche sidestykkets karton, for det er ikke pakket ind. Så her kan vi lidt bedre sikre os, at vi får den rigtig lige. Men vi skal stadigvæk lige bruge lidt kræfter på at trykke dem sammen. Fordi der er en lille smule karton på bunddelen, som kommer fra forsiden. Og vi holder den lige på plads, lader den falde ned. Og sørger lige for, at limen hæfter rigtig godt på begge sider. Og havde jeg lavet en pil, så ville den nu pege i den retning. Så vender jeg det om. Gør det samme på den modsatte side. Sådan her. Lim på bundstykket. På bundstykket løfter op. Og tager hele den her pakke og trykker ind. Bruger lidt kræfter på at trykke delene sådan ind mod hinanden her. Sådan trykke sammen. Og ned med siden. Og lige sikre mig, at den hæfter godt. En lille smule skævhed i den måde, I får sat det på, betyder altså ikke noget. Og det gør det ikke, fordi vi samler, eller æsken bliver samlet på den måde, siderne ikke overlapper, så kan man justere. Det næste, vi skal lære, er, at vi skal have løftet dem her indad. Ikke sådan noget voldsomt, men vi trækker dem lidt indad. Så kan vi nu folde op, og vi kan faktisk ligesom lave vores æske sådan her. Og der er det, man vil begynde at opdage, når man har det tæt på, at der er et lille udhæng hernede i bunden. Det er det samme udhæng, man vil lave her, altså af det nederste karton, det kommer til at stritte ud over. Og ligesom på den anden, det stritter også ud over. Så det vi gør nu, det er, at vi åbner vores æske, som det jo egentlig godt kunne være her. Hvis vi havde lavet... nu skal jeg passe på at ikke få limen for meget ud. Man skal ikke have limen helt ud til kanten, fordi vi limer ikke helt ud til kanten, så cirka 2
tredjedel, måske lidt mere. 4/5 kan man også godt nogle gange putte lim på. Det lærer I sådan hen ad vejen, hvor meget I skal putte på. Jeg puttede lige lidt meget over på min venstre side her. Men lim på, og så skal man jo helst kunne hjælpe sådan lidt i begge sider. Så først retter jeg den ind herover til venstre, sådan lige så forsigtigt. Sådan tror jeg, den er. Så skynder jeg mig at tjekke, at min højre er, hvor jeg vil have den. Jeg kan også hive lidt i siden her. Træk en lille smule op, hvis jeg ikke synes, at de er på højde med hinanden herude. Når jeg så har fået dem til at hæfte, så er det vigtigt, at jeg lige tager en finger herinde og trykker. Fordi ellers så kan de ret hurtigt sådan slippe, når jeg vender den om. For det gør jeg nemlig nu. Nu vender jeg den om, og så bruger jeg lige min bone folder til at køre et par gange herinde. Så vi er sikre på, at den hæfter. Hvis det her nu havde haft en forside, hvis vi havde lavet sådan en ekstra side her og sat foran ved at bygge videre på vores samlesæt, så havde vi faktisk haft en æske med et låg heroppe. Det kan man jo lige tænke lidt over. Men vi gør det samme på den sidste del. Vi løfter op her og putter lim herinde. Modsatte side. Og så gør vi ligesom før, lukker ned, får den til at balancere i begge sider, eller balancere, får den til at være sådan lige. Så det udhæng, man har nede i bunden hernede, skal man også have heroppe. Kører lige med fingrene indvendigt, når jeg synes, det er placeret, som det er. Her har jeg så et hjørne, der stritter lidt. Og hvis jeg synes, det er generende, så kan jeg tage en saks og lige trimme det lidt. Eller så kan jeg putte noget lim på min finger. Eller her. Og så simpelthen lige med limen få bukket hjørnet ind. Det vi jo skal tænke på denne her, det er jo sådan en arbejdsboks. Så den vil få noget slid efterhånden, som jeg bruger den. Jeg kører lige med min bone folder ind i mine samlinger. Og som jeg viste før, pilen peger op. Det vil sige, at havde jeg mønsterkarton på, så sikrede jeg mig nu, at mønstret var i samme retning. Jeg kan godt se den der, hvor jeg ligesom bone foldede hele vejen rundt. Det får det til at flække lidt. Men så reparerer jeg bare med en lille klat lim. De andre gange har mit karton ikke flækket. Det er også fint der. Og igen motivet opad. Her ville motivet også være opad. Og på den sidste. Dem kan jeg lige fjerne igen her. Så nu har jeg simpelthen lavet en æske mere. Så nu er jeg oppe på 9. Til mit 12x12 karton. Det jeg så yder med at gøre, det er... Jeg tager lige... Jeg har så taget her nogle kartonstykker. Det er bare ganske almindelige play and cut karton, tror jeg. Eller hvad det nu er, jeg har haft. I den farve, som passer til temaet i min æske, for eksempel. Hvis jeg har et tema. Det er fordi, nogle blokke har jeg skilt op. Så alt det, jeg har her, det indeholder noget lyserødt. På nær lige de første to. Så derfor har jeg en lyserød fane. Jeg har lavet gul, orange, rød, lilla, brun. Jeg kan også have nogle andre. Vi kan tage denne her. Det er ligesom også, hvordan man gerne vil have det stående. Nogle blokke har jeg stående helt. Nogle blokke splitter jeg op. Det kommer meget an på, hvordan de ser ud, og når jeg har brugt af dem, så bliver der færre sider og sådan noget. Men her, der står blomster, tag, træ, damer. Jeg har også en, der hedder mænd. Og så putter jeg simpelthen det karton i, som passer i forhold til det. Og blomster, jamen, det har jeg valgt at sige, det her er, selvom der er noget træ, fordi det har et motiv, hvor jeg måske kan bruge blomstermotivet, som det er. Eller ark, der er fuldt med blomster på den ene side, af forskellige art. Så ryger de ned i min blomsterkategori her. Nogle af dem har mønstre på bagsiden, nogle har ikke.
det der, det er jo ikke blomst. Men jeg har til gengæld bare valgt, at det bliver blomstersiden, der kommer til at være styrende. Det kunne også godt være, at jeg siger, at jeg lægger den ned i grå eller hvid, fordi den ser sådan ud. Den her kunne jeg lægge i lyserød, men jeg har valgt at sige, at den her må godt ligge over i blomster. Så jeg ved jo godt, at de kan have noget på bagsiden, men det er ligesom en hjælp til mig. Jamen, hvor store er de, Solbrit? De er jo lige så store som selve blokken, og så en lille smule højere i forhold til den højde, jeg gerne vil have det. Blokken er jo 6x6. Så afhængig af, hvor meget højde man vil have, sin fane skal stridt op, så skærer man det jo lige præcis til det mål, man gerne vil have. Det her, den er så ikke helt 6x6 i bredden, fordi jeg har brugt et halvt af fire papir. Men det afgør man jo selv. Det kunne også godt være, at det var en lamineret lomme, man har valgt at lave som faner. Jeg kan lige prøve at vise her. Det har jeg i 12x12. Det er noget, jeg så heldig kan lave inde på mit arbejde. Det er sådan nogle store 5x5 lommer, som jeg har lamineret, og så bruger jeg dem over i min 12x12 reol som faner. Lige den her står der ikke noget på, men så vil der heroppe i toppen stå, hvor det hører til. Jeg har lige taget den næste her, der står for eksempel hvid beige på. Og det er fordi, jeg så har noget, der er samlet i hvide beige farver. Men det er jo igen, hvordan man gør. Og det er den vogn, jeg har vist tidligere, jeg har lavet. Jeg tror, det var Sabrina, der har lavet sådan en vogn til 12x12 af nogle IKEA-reoler. Den har jeg også lavet. Og en af de tidligere film vist lidt af også. Sådan her, skal vi lige have dem her. Men det var egentlig min film for i dag. Så er der nogen, der har nogle spørgsmål i forhold til alt det her tegneri, jeg lavede og så videre. Så er I velkommen til at spørge. Og ellers så vender jeg tilbage klokken 19. Og så skal vi lave vores novemberfane i min kalender. Og det glæder mig helt vildt til, for så er der kun én tilbage. Jeg vil snart gerne lave noget andet til min kalender end faner. Så nogen sidste spørgsmål her. Tak for nu, Kirsten. Det tog ikke så lang tid, selvom jeg har sat 1,5 time af, men det er nogle gange rart med et sluttidspunkt. Så man har en forventning om, hvornår vi forventer at være færdige, og nu var vi hurtigere færdige end forventet. Og det her var målene på delene til æsken, en for- og en bagside. 6¼ x 5, og bredden er 6¼. Siderne, dem er der 2 af. Der er også for- og bagside, der er også 2. Men siderne, de er 3x5, og 3, det er bredden herover, 5, det er højden. Bunden, den er 6½ x 3. Så tog jeg et mønsterark og delte det ved 7¾, fordi at mit er uden retningsbestemt mønster. Det skal I lige være opmærksom på. Hvis der er retningsbestemt mønster, så skal I bruge 2 dele, der er 6 x 7¾. Og 2 stykker, som er det mindre, som der vil være tilbage af 12x12 x 6. Det håber jeg giver lidt mening. Og det her, det var en lille illustration af, at hvis man lavede sin egen skabelon, så kan man tegne det sådan her op, og så skal logikken, man skal lære, er, at når jeg har besluttet målene på min bund, så ved jeg jo, at siden ved siden af bunden har samme bredde. Det samme har den på den anden side, så de her sider hele vejen har det samme mål. Det samme har de denne her vej, det samme mål. Og så kan man beslutte suverænt, hvilken højde man så vil have, ens æske skal have,
og på den måde finde ud af, hvilke mål, der skal stå ude på siderne. Og det kan blive sådan noget som det her, jeg tegnede sådan ret hurtigt. Jeg kan godt være, at den ser forvirrende ud nu, men så kigge på filmen og se, hvordan jeg ligesom forklarede, hvordan man skriver det her. Og cirklerne, de angiver, hvor store de her stykker skal være i mål. Hvis man nu havde valgt, at det var sådan her, den skulle se ud. Men jeg tænker, at det var alt for mig. Boks til 6x6 blokke. Og tak fordi I kiggede med. Og hvis I ikke har fået nok af at høre på mig i dag, så vender jeg tilbage igen kl. 19 til at lave novemberfanen i min kalender. Så tak for nu, og vi ses. Hej hej!